Så nu skal vi ud og spise Exclusion. Og Wolf. Ja, du skal ikke have noget dræbt den vagt. Skam dig. Kom. Du er godt klar over, at du har verdens største forbryder lige her. Nå. Det er er farligt. Du skal spise. Egentlig ved du, hvordan flagstang gror? Nej, jeg tror det er bare sådan jord, der stiger op igennem luften, og så kommer der sådan en handicappet flag op. Hvorfor? Kan man tale med en bjørn? Det skulle jeg da mene. Kan man bo i en paraply? Ja, det tror jeg. Og tag noget. Kemisk set, så er jeg en kok. Jeg skal kraftedeme nok pløkke økologi op i halsen på dig, så længe det er økologisk. Jeg kan høre skud. Dæk. Vi bliver beskudt. Stille. Nej. Ha, det vidste du nok ikke. Kom så. Ud. Overgiv dig eller dø. Aldrig i livet. Overgiv dig, drop din våben. Jeg er lige bag dig. Hvis du drejer dig, dør du. Okay, jeg Smid dem! Kom så. Lige så stille den her vej, knægt. Der er ikke en knægt, men... Skal ind i isolation nu. Og bøde for, hvad der har gjort mod Wolf. Vi overtager det her fængsel.